værste. Aldrig nogensinde mere History of Berlin. Fuck. Hvad status? Det er lort. Det er rent lort. Hvad er det, stå, når man sidder nu? Hvad status? Nu sidder du ned. Det er dejligt. Det hjælper lidt på fødderne. Men der er altså ikke noget stort her røvsyge museum. Altså, hvem gider at høre Heil Hitler og status? Jeg synes, det skrid med det der pis. Stop efter løn. Ikke igen. Det er værste sted i hele mit liv. Aldrig nogensinde tage til den stjernepsykopat anstalt. Det kan jeg godt sige dig. Det er det værste sted. Det er tortur. Man bliver lukket ned i sådan nogle lorte bunker og skal se på nogle klamme køjer. Og man kan ikke trække vejret. Og se på luftpumper. Er du sindssyg? Og så kan man ikke sidde ned. Og så når man ikke kan sidde ned, så sidder man ned på en lorte kasse eller sådan noget i 5 sekunder i gangen. Altså. Hvad fanden regner de at slå? Dyr! Ellers tager jeg stolen. Ja, stolen. Yes. Jeg fik en stol i 2 minutter. Og på en lorte pisserundvisning var 3 timer. Med en guide, der siger gamle. Hitler bliver gamle, og han kan ikke finde ud af at skrive. Nej, det hedder nok ældre, skal du finde. Status. Trætte.